træningen i onsdags. Kan du fortælle lidt om, hvad der er blevet arbejdet med her den sidste uges tid? Ja, først og fremmest er der truppen en, hvad skal man sige, en mental streg i sanden. Fordi nu har vi sagt farvel til Holms epoke, og nu siger vi goddag til Nikolaj Krekhavs epoke, som ny, ung, talentfuld, potentiel head coach i dansk område. Det bliver spændende, det bliver rigtig spændende, det tror jeg, det bliver. Og Nikolaj, han har kridtet banen op, ud fra at vi alle sammen er nødt til at bakke ham op. Så det hedder nøgleordene her, ejerskab og ansvar for hver eneste situation. Hver spiller har fået en opgave på banen og uden for banen. I dag har vi arbejdet med Nikolajs version og Haukes version af 6-0, som er helt anderledes, meget spændende, afstemt i forhold til de hold, vi skal møde, og det hold, vi er. Så det er seriøst, at vi arbejder med tingene, og det stiller krav til den enkelte spiller mentalt om at tage det ejerskab og ansvar på sig. Men jeg tror, der er gode tegninger. Det er sådan en ren mental del af det sidste uges arbejde her, men hvad har spilleren sådan rent fysisk at lave her? Jamen altså, ved siden af det mentale, så har de arbejdet stenhårdt fysisk, og vi har været ude og lavet duatleren og svømmet rundt i Aarhus Bugten, og de har slugt en 6-8 brandmænd og en 8-10 vandmænd hver mand, inden de kom i land ude foran en psykiatrisk hospital. Og så har vi kørt enkelt starter omkring psykiatrisk hospital, hvor op omkring de farlige forbrydere og det hele. Og de sagde i vinduerne og kiggede, og så der har været mange af de sjove ting, og det er med at få højnet kommunikationsniveauet på det her hold. Så det har været i bestrævelse på det, vi har lavet en hel masse alternative aktiviteter, fortsætter her i weekenden, og så nærmer vi os med hastige skridt jo den tid, det gælder, fordi altså, der er ikke ret lang tid i håndboldmæssig samling til den 27. august, hvor det hele skal være klar. Så vi har nok at se til. Vi er travlt. Vi er travlt.